Jeg hedder Helle. I dag skal vi lave nakke- og skulderøvelser. Oftest kan man have ondt i nakke, skulder, og det kan give spændinger helt op til hovedet. Start med at sidde ret op, så du ikke falder sammen, men du har god plads til din vejrtrækning. Tag så en dyb indånding, stræk armene frem. Vend dine hænder. Fingerspidserne på dine skuldre og samt dine albuer. Tag en dyb indånding. Og på udånding, giv slip og afspænd skuldrene. Rul en gang til. Kom godt op. Og giv slip. Og du kan lave så mange skulderrullinger, som du har lyst. Nu laver vi tredje og sidste gang. Giv godt slip. Bare sænk dine hænder. Og fornem, at du slipper skuldrene. Nu tager du højre øre ned til højre skulder og slipper omkring din hals. Det er vigtigt, at du laver bevægelser. Alle de bevægelser, som nakke, skulder kan, og løfte op. Så du slipper nu i hals- og nakkemuskler. Sørg for, at du ikke løfter skuldrene, men holder dem nede. Og kommer op. Så ændrer vi lidt. Vi sænker ned til siden, og så tager vi hagen ned til brystet og holder det her. Nu vil du så få lov til at strække ud af den muskel, der er ansvarlig for, at du løfter dit skulderblad, så bare træk det godt ned. Hvis du kan mærke, at det strammer, og du måske har lyst til at holde strækket lidt længere, så er du velkommen til det. Kommer du ned til siden, og igen ændrer vi og mærker strækket i det skulder. Lav rotationsbevægelsen, hvor du drejer hals og nakke, men holder resten af rygsøjlen stille, så hele brystet kommer frem. Kom ind i midten. Og udånding, drej, kig til den anden side. Uden at rotere i din overkrop, det er kun i hals og nakke. Kom ind i midten. Så laver vi det, der hedder lang nakke, hvor vi trækker hagen til brystet. For vi kan have tendens til at falde sammen, når vi sidder foran computeren, eller hvad vi nu laver, så vi trækker hagen til brystet og gør os lange. Herfra kan du stille og roligt lade hovedet falde forover. Kom nu hele vejen op. Du kan nu lave bevægelsen, hvor du laver et underbid, når du trækker kæben frem, og så lader hovedet falde bagover. Måske vil det være unaturligt for dig at tage hovedet bagover, men lige præcis bevægelsen, som åbner, som det næste vi laver her, er rigtig gode. Så du åbner op, tager en dyb indånding, åbner i brystet, og giver slip udånding, og gentag. Mærk, hvordan du fylder dig med luft. Kommer ind. Gør det sidste gang. Åbne op, hold åbningen her, og så giv slip i dine hænder, og mærk, hvordan dit bryst er åbent. Tag en sidste dyb indånding. Sænk dine skuldre. Lad skulderbladene ryge med ned, når du sænker armene. Så nu har du fået bevæget og strukket ud hals og nakke omkring